Dette er Claudia fra Milano. Hun vikarierer for en sekretær på barsel. Marek er fra Polen. Han er ved at gennemføre en 3 ugers computerprogrammeringsopgave. Andrew i Storbritannien begyndte at arbejde på en byggeplads for flere måneder siden, efter at have været arbejdsløs i lang tid. Disse 3 europæere har én ting til fælles. De er vikaransatte. Millioner af europæere arbejder via denne fleksible form for ansættelse nu til dags. Claudia, Marek og Andrew deler også en fælles bekymring. Kan de blive bedt om at arbejde under mindre favorable vilkår, end hvis de blev ansat af virksomhederne direkte til at udføre det samme arbejde? Svaret er nej. En europæisk lov til beskyttelse af vikaransatte gør dem som tommelfingerregel berettiget til ligebehandling. Den giver dem de samme rettigheder og arbejdsbetingelser som deres kolleger, som er ansat direkte af virksomhederne. Det gælder løn, arbejdstid, pauser, hvileperioder, ferier og foranstaltninger i forbindelse med diskrimination. Vikaransatte har de samme behov som alt andet personale, så de skal have adgang til eventuelt kollektive faciliteter som f.eks. kantiner, børnepasnings- og transportfaciliteter på samme vilkår som deres kolleger. Deres adgang til uddannelse skal også forbedres. Vikaransatte skal også have mulighed for at få permanent ansættelse, så de skal informeres om eventuelle ledige stillinger i virksomheden eller organisationen, hvor de arbejder. I nogle lande er det arbejdsgiveres og arbejderes repræsentanter, som forhandler de vikaransattes ansættelses- og arbejdsvilkår, men generel beskyttelse skal under alle omstændigheder sikres. Og så har hvert enkelt EU-land selvfølgelig sine egne regler. EU-lovgivningen fastsætter fælles rettigheder, som skal gælde. Bedre beskyttelse til vikaransatte. Større fleksibilitet for virksomheder.